Hej 4B. Vi skal lige kigge på et par af de begreber, vi har haft i dansk her i den her uge her. Så lad os slå op i vores Fandango, for vi finder dem nemlig her. Vi starter herovre. Skønlitteratur. Skønlitteratur, det er faktisk det samme som fiktion. Og nogle af jer kan helt sikkert huske, at skønlitteratur eller fiktion, det er noget, hvor forfatteren skriver en historie, han finder på. Han finder altså på de personer, de steder og alt, hvad der sker i historien. Det er ikke noget, han selv har oplevet, eller for den sags skyld, at der er nogen andre, der har oplevet. Det er altså ikke noget, der er virkeligt. Det er noget, forfatteren han finder på. Noget andet, vi skal lige herover på den her side her, det er, at i skønlitteratur, der er der ofte det, der hedder tomme pladser. De tomme pladser, det er, når vi faktisk på en eller anden måde bliver medforfattere. Altså forfatteren, han skriver ikke helt præcist, hvor vi er i historien. Vi skal sådan set selv digte, eller prøve på at digte med ham, om hvor en historie kan foregå, eller hvem det er for en person, vi har med at gøre. Så vi udfylder simpelthen nogle tomme pladser, som forfatteren han ikke har skrevet noget om. Det næste, vi lige skal have, det er, at vi skal også læse imellem linjerne i skønlitteratur. Og det der med at læse imellem linjerne, det forveksles ofte med at udfylde tomme pladser, og det er der faktisk ikke noget at sige til, fordi de minder en hel del om hinanden. Men vi skal nok få styr på det. Vi tager lige eksemplet her fra Fandango omkring det her med at læse mellem linjerne. Det er ofte sådan, at forfatteren han vil have os til at læse noget helt bestemt, som han faktisk ikke skriver. Og nu skal I få et eksempel her. Rune skal i seng, og i aften er det hans mors tur til at putte ham. Da han har fået læst og sunget og et stort godnatkys, slukker mor lyset og lukker døren efter sig. Så står der videre her, at forfatteren han har ikke skrevet, hvor gammel Rune er, men når vi læser det, har vi en fornemmelse af, at han nok ikke er en stor tyk mand på 60 år, men en lille dreng. Så der læser vi simpelthen mellem linjerne. Det står ikke direkte, at Rune er en lille dreng, men der står bestemt heller ikke, at han er 60 år og stor og tyk. Og vi kan godt regne ud, at en 60-årig mand, der er stor og tyk, ikke får læst godnat-historie af sin mor og får et godnat. Theodor Thomsen fik vinger. Det var den historie, vi har læst i den her uge her, og vi lavede faktisk også et læseteater, hvor at nogen var Theodor, og nogen prøvede at være Theodors mor og Theodors far, og der var også en, der var læge. Så den kender vi sådan set ganske godt. Vi snakkede lidt omkring, det var faktisk en tidligere film, I så det, hvor Anders han forklarede os det her med, at personer de kan være dynamiske eller statiske. Og opgave 1 til Theodor Thomsen for vinger, det er faktisk, hvilke personer er statiske, og hvilke personer er dynamiske i den her historie. Det vil jeg egentlig gerne lige have, at I tænker over til dansktimen til på onsdag. Så I skal altså lige have tænkt over, hvilke personer da Theodor Thomsen fik vinger, er statiske, og hvilke personer er dynamiske i den her historie. I kan godt huske det her med personkarakteristik, både indre, især indre, og også ydre. Det er faktisk med til, at man får en hel del mere at vide om historien, fordi det er ikke ligegyldigt, hvordan Theodor Thomsen han tænker, eller hvordan han sådan set er som person. I tænker lige over det her med statiske personer og dynamiske personer da Theodor Thomsen fik vinger af Kim Fupz Aakeson. Til på onsdag, når vi mødes i dansk. God arbejdslyst!